Her sidder jeg med Mogens Trolle, som er fotograf. Hvem er Mogens Trolle? Jamen, jeg er zoolog og naturfotograf og rejser verden rundt for at komme helt tæt på de vilde dyr. Hvordan var det at være i Brasilien og jagte jaguar? Jeg har jo en lang historie med jaguaren. Altså, det har taget mig 20 år, før jeg kom så tæt på, som jeg gjorde på min sidste tur, og havde mulighed for at være på under 10 meters afstand af den og fotografere den helt tæt på, som jeg havde drømt om længe. Så det var fantastisk, og det var lige her i juleperioden. Hvordan var det at være med til at opdage en ny hjorteart i Peru? Altså, jeg har brugt mange år på at finde de her sky pattedyr i junglen over i Sydamerika, har brugt fotofælder, og en dag, da vi sad og bladrede alle de der billeder igennem, der var kommet, det var dengang, man brugte papirbilleder, der var en digital, så lige pludselig kunne jeg bare se, der var den her hjort, som så helt anderledes ud. Og da vi så rent faktisk fandt ud af, at det var en ny hjorteart, det var jo noget af det største, man kan prøve som zoolog, ikke? Hvordan var det så at se billedet? Jamen, det var fantastisk at se billedet, men altså lige med det samme var jeg jo ikke helt sikker på, at det var noget nyt. Så først skulle jeg hjem og undersøge, hvad der ellers fandtes rundt omkring, men da vi var sikre på, at det var en ny art, det var meget specielt. Så det er ikke, man ikke har set før i verden? Og det sjove er, at de lokale, som jo jæger dyrene ud, de sagde, at de kendte den godt, og de havde haft den i deres suppegryde og sådan noget en gang imellem. Men altså videnskaben har aldrig set den før, og har aldrig set den igen bagefter. Jeg har kun et billede af den, og det er det eneste bevis, der eksisterer for, at den findes derude. Fedt. Hvad er det mest spændende dyr, du har set eller oplevet? Jeg vil sige, det dyr, som har gjort størst indtryk på mig, i hvert fald sådan inden for de seneste år, det har været chimpanser i Uganda. Nok fordi de minder så utrolig meget om mig selv, men at sidde på få meters afstand af vilde chimpanser, det gjorde dybt indtryk på mig. Spændende. Hvordan var det at lære på, hvor doven er et dovendyr? Sjove historier om sære dyr. Ja, det var min første bog. Det var sådan en børnebog, og der var udgangspunktet bare at vise nogle af de billeder, jeg havde taget, og fortælle nogle af de der sjove historier om nogle af de dyr, jeg selv havde oplevet. Så det var en sjov bog at skrive, og jeg kan jo godt lide at skrive til børn og have med børn at gøre, så det var en sjov bog at lave. Så du har også set et dovendyr? Ja, og jeg har holdt et dovendyr, ja. Hvordan er det at arbejde på Statens Naturhistorisk Museum i København? Jamen, det er et meget spændende job. Altså, jeg har jo tidligere forsket, jeg er zoolog, men nu arbejder jeg med at iscenesætte forskere, blandt andet arrangere dem til foredrag og andre arrangementer, hvor de kommer og fortæller om deres forskning. Så nu er jeg ligesom på den anden side, men jeg elsker det her med at lave nogle arrangementer, så forskere, der måske arbejder med nogle ting, der er meget nørdet, de kan få lov til at fortælle det til almindelige mennesker på en måde, så publikum synes, det er spændende og interessant. Så det er et dejligt arbejde. Gør du det samme også til Aarhus, eller kun til København? Kun i København. Okay. Ja. Hvad er dit yndlingsdyr? Ja, det har jeg tænkt på. Altså, der er jo mange gode dyr, men jeg vil sige, igen, det, der har gjort størst indtryk på mig, det har været chimpansen, så det er nok mit yndlingsdyr lige i øjeblikket i hvert fald. Altså, jeg kan jo nu godt lide elefanter, men jeg ved ikke, om du har også set eller kendskab til elefanter. Jamen, jeg har set i Afrika, har jeg set masser af elefanter, og elefanten er et fantastisk dyr og meget klogt dyr. De er svære at fotografere for mig. Altså, den måde, jeg tager billeder på, jeg har aldrig sådan helt knækket koden med dem, men jeg holder meget elefanter og har brugt mange timer sammen med elefanter. Og det er faktisk, folk de spørger mig altid om ikke det er farligt det her med at komme tæt på dyrene, og det er det generelt ikke, hvis man opfører sig fornuftigt, men det dyr, som jeg har størst respekt for, når jeg er på safari i Afrika, det er elefanten. Der skal man virkelig holde afstand og holde øje med deres signaler, men elefanter er fantastiske dyr. Ja. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Går der en tur til Afrika snart igen? Måske ned og se den nye myg, som man har opdaget? Altså, min næste tur planlægger jeg faktisk at skulle tilbage til Pantanal, hvor jeg lige har været ned og lede efter jaguar i flere uger, så jeg kan finde tage nogle flere billeder af dem. Og så til næste jul, der planlægger jeg at tage til Afrika, til regnskoven, og lede efter en helt speciel abe dernede, der hedder mandrillen, som du sikkert kender den her med. Det er meget farvestrålende ansigt. Ja. Men hvad med de nye myg, så? Jeg tænker da på den med Zika, ja, især i Brasilien. Det må man jo tage med. Altså i forvejen, så skal man passe for mygge, ikke? Der er malaria og alle mulige andre ting. Tag billeder, hvis du... Nej, altså nu er mit speciale, det er jo at tage nærbilleder af de her store dyr, og ligesom få deres øjne og sådan noget. Så de der små dyr, det er ikke lige noget, jeg gør det i. Nej. Bajon, jeg siger tusind tak for interviewet. Glæder mig til at høre om de fantastiske dyr. Og tak fordi vi måtte interviewe, og så ønsker vi dig god rejse, du skal til. Tak, det var en fornøjelse. Tak.